og stolthed, mand. Basher, har du ikke Basher? Jeg tager det her, fint. Det er sikkert, at vi har været inde nu. Fuck, der er noget. Altså. Han er den nede. Ja. Det kom. Nice. Nej, fik mig. Han er low on the room. Der var den. What? Okay. Det er sådan der. Nice. Tak. Okay, go.
den der, der skød mig. Det var meget dumt. Oh, okay, der var en til på mig der. Fedt. Bagfra, den er træt. Fucking bare en rip. Ramte en gang. Han low. Sådan. Fik han væk eller hvad? Fik ham. Sådan. Ja. Så sidder den bare på ryggen. Jeg lige blevet ham. Jeg dør nu. Øj! Jeg lavede de sygeste bobs som Weaves der for at overleve. Oh shit, har den tid? Jeg ved ikke, om han er kommet. Ej, jeg fik ham. Hop. Den er også op nu. Jeg wallbanger den der. Ja. Derude også. Ramt. Ramt igen. Åh, fik den. Fuck, han har løset ham nu der. Ja, du ser der. Det var. Fik flashet den. Yeah! Nice! No way. Oh,
Det var ikke han. Nå er det aldrig. Åh, du fik ham. Okay. Op den der, så er der en marker på. What the fuck? Gik lige begge to der? Bare skulle tage soft support der. Thank you.
squad. Nice. Rogue one. I saw an email. I got another one. Du har set filmen. Jeg har rent med filmen. Ja. Oh no. Nice. Ja, tak. Shit, de skyder efter mig. Har vi nogen fornemmelse af, hvor han er? Ja. Vi får en vej hernede fra en forgavlen. Hernede forgavlen. What? Der er en dude efter mig. To. Åh, hvor er du syg, mate. Jeg lander også om den ene der. Nice. No. Ja. Det bliver lidt en lort på siden. Fik ham den ene. Han er længere nede her bagved. Det kom. Er det alle? Nej, det er kun det ene hold. Der er en lige her om til venstre også. Og slagt lige foran os ind i huset, tror jeg. Det er kamp herude for. Han er lige heroppe. Han sidder inden for. Åh, oh, han er udenfor. Åh, oh, nice. Fuck. Thank you.
Nice. Jeg så den gå langt væk. Har flere? Skal til fylde, mand. Fucking vild, mand. Jeg døde til grunten.